Igen, jo. Der er kun et rigtigt svar. Så sig kirke? Ja, jeg vil sige kirke. Jeg tror også, kirke han går lige ud til en eksplosion. Jeg tror også, kirke han er sulten. Har vi nogle alternativer til Kirkeby, som vi begge to peger på? Er vi enige? Han springer... Ja, det er grøn. Grøn gør i hvert fald en ekstra tur. Jeg tror også, grøn kandiderer til den, men jeg er meget enig med kirke. Smidt også. Jamen, det er mest fløde, han drikker jo helt vildt meget fløde for at tage på. Altså, hvis ikke jeg havde parret på kirke, så havde jeg parret på dig. Ja! Fordi jeg ved, du tager gerne 3 eller 4 runder i hvert fald. Det er mere, så kan du bare æde alt lidt, du tager en madkasse med til i morgen og fylder den op der. Jeg har også lidt nær, jeg hørte. Bruger jeg lidt penge for odds. Gør ikke det? Ja. Vinder han noget på? Ej, nå, hold kæft, han er sulten. Ja. Det kan man også se på banen. Ja. Han skal bare noget at spise. Ja, han skal have noget at spise sammen med kirke. Ja, det skal det, okay, det må være, vi tager kirke, men. Jeg vil sige, at der er også den, der er også den stille spiser. Ja. Det er jo Tue. Tue, han kunne godt være lille, han kunne godt være et emne her. Det er sgu fornemt. Ja, så er han fornemt. Kirke. Hvad mener jeg selv? Nej. Okay. Og vi går kun til labbaren. Han lister op 3-4 gange, det tror jeg. Men der vil jeg også lige, jeg kan godt lige pege på Schmidt. Han har jo sagt meget om, at han skal bulk og... Åh, oh, men du ved det til men, noget. Nej, men Kirke. Altså, Schmidt han ligner... Det skulle du også lide. Altså. Jamen, du skal se. Hvis du ser på mig og Schmidt, vi ligner jo ikke nogen, der går 3 gange. Det gør de 2 andre. Ja, det gør de. Du er sulten. Ja, altså. Jo. Men det er kirke også. Jeg tror godt, Schmidt han kunne gå mange gange på sådan en buffet. Hvis det var en buffet, vi snakker. Ja, men, hvor der er pandekær. Det skal være sådan en rigtig morgenmadsbuffet. Ja, hvor vi andre tænker, at vi skal lige have en person havregryn i starten her. Og så kører han en gang pandekær. Det siger du godt nok. Er det dessert med buffet? Ja. Ja. Okay. Ja. Så drøj det, Steffen. Det tror jeg. Men ja, Tue han godt var sådan en stille spiser. Ja. Tømmeren. Vi tager Schmidt. Ja, det er også Schmidt. Jeg er ombestemmer. Vi tager Schmidt. Men altså dig har jeg jo set i en buffet. Ja. Så derfor kunne jeg sagtens give den til dig. Jamen altså, baseret ud på det. Og meget voldsomt. Baseret ud på det. Og at man måske er tommand på den dag, hvor man ser mig i buffeten, det er så ikke noget med det at gøre. Men ja, så tager jeg den. Det er der, hvor man kaster sig.